Det der med højesteret, hvad er det for noget? Jeg håber, du får. Jeg vil gerne sige tak. Nå ja, jeg skal huske. Ja, tak skal du have. Jeg vil gerne sige tak for invitationen, som jeg har glædet mig meget til. Selvom det jo sådan set er noget mærkeligt noget at skulle stå og tale om en bog, der ikke er udkommet endnu. Men sådan må det jo altså være. Der har faktisk igennem ganske mange år, der har der været en hel del uvenlige kolleger og endnu mere måske uvenlige politikere, der faktisk har spået, at det her værk aldrig ville udkomme, og der i det hele taget ikke ville komme noget som helst ud af den aktivitet, som foregik på Center for Koldkrigsforskning, som jeg havde den glæde og ære at være chef for nogle år siden. Jeg vender lidt tilbage til nogle af disse mennesker der. Den ønsketænkning, den ser ikke ud til at blive opfyldt, fordi som Katrine sagde, så har i hvert fald Gyldendal sagt, at værket udkommer den 27. februar. Det håber jeg så, at det holder stik i år oven i købet. Jeg lovede mig selv, og også andre, for en del år siden, som jeg plejer at sige, at jeg vil forsøge at holde mig i live, indtil værket udkommer. Og det ser ud til, at det vil lykkes, hvis det kommer. Hvis værket kommer den 27. februar. Jeg vil tale om tre ting, tre emner. Jeg vil først sige lidt om det der Center for Koldkrigsforskning, hvordan det blev til, og dets virksomhed. Så vil jeg tale noget om de resultater og det perspektiv, som vi anlagde. Jeg skal nok komme tilbage til, hvorfor jeg hele tiden siger vi i centret, og så vil jeg komme kort ind på konklusioner, nogle af de vigtigste konklusioner. Men det er som sagt, det er jo svært. Det er et værk på to bind, og jeg tror, det bliver på en 1500-1600 sider. Alene konklusionskapitlet fylder vel 50-55 sider. Så det bliver altså i meget, meget grove træk, jeg kan komme ind på disse her ting. Men jeg starter med selve tilblivelsen af det der famøse Center for Koldkrigsforskning. Der er mange af mine forskerkolleger, der er også mange mediefolk, og der er også mange politikere, det er næsten det samme, der har haft forfærdeligt ondt et vist sted af, at Folketinget i 2006 bevilgede nogle penge til endnu en koldkrigsundersøgelse. Der havde jo lige i året før, i 2005, der blevet offentliggjort det der store, hvad skal vi kalde det, 3,5 bind, eller 3¼ bind, værk, som Dansk Institut for Internationale Studier udgav, der hedder noget i retning af Danmark og den kolde krig. Og der var der en hel del utilfredshed med det, både blandt forskere, blandt menigmand og også blandt politikere. Det er jo det, der var baggrunden for, at der blev bevilget penge til endnu en undersøgelse. Og jeg vil sige, uden jeg vil slet ikke fortabe mig i det her, det er jo et noget forfærdeligt, i virkeligheden sådan et hæsligt emne at skulle ind på. Men jeg vil bare ganske kort sige, at stort set al historisk forskning i Danmark finder sted ved hjælp af offentlige midler. Der er meget, meget få private fonde. Det er jo noget af det, der karakteriserer vores lille land. Altså alt er jo stort set statsligt eller offentligt. Så der er sådan set ikke noget mærkeligt i, at Center for Koldkrigsforskning også fungerede ved hjælp af penge på finansloven. Det har ført været meget billigt, hvis man skal sammenligne med nogle af de tidligere koldkrigsundersøgelser. Man kan ikke rigtig få at vide, hvad Dansk Institut for Internationale Studier, hvad det har kostet, fordi det var jo noget, der fortsatte. Altså der var det eksisterede før, det eksisterede efter 2005, men det er helt klart, at det har kostet meget mere end det her. Der var ansat en halv snes mennesker på et tidspunkt. For slet ikke at tale om PET-kommissionens beretning, som nogen mener har kostet 85 millioner kroner. Men som sagt, min pointe er her, at der var ikke noget specielt fordækt i, at der blev bevilget nogle penge.
Og det foregik altså heller ikke på den måde, som nogen vist nok tror, at jeg fik de der millioner kroner, som jeg lige kunne stikke i lommen. De blev faktisk bevilget på ganske normal vis. Der blev nedsat en bestyrelse af meget kyndige folk, historikere, hvoraf den ene var Dr. Fil, det vil sige, at han har den højeste akademiske grad, man kan have. Han var før tidligere embedsmand, tidligere departementschef i Forskningsministeriet. De opslog en stilling som leder af dette her institut, og der var tre, der søgte den, og jeg fik altså stillingen, og jeg går ud fra, at det er, fordi jeg var den mest kompetente. Ellers så er jeg sikker på, at de to andre ansøgere ville have klaget. Så det er faktisk foregået, om man så må sige, helt efter bogen. Det mærkelige ved det, det er, at jeg har aldrig hørt kritik af andre af de der forskningsprojekter, som blev bevilget for offentlige midler. Man kan også gå helt tilbage til det der projekt om besættelsestidens historie i 60'erne, som blev ledet af Jørgen Hestrup. Det var sådan set det første af sin art. Det er vist nok kun det her projekt, som jeg har haft den glæde at være chef for, da jeg har mødt den her helt utrolige kritik. Jeg har nogle gange sagt, og det mener jeg sådan set, at hvis KGB i sin tid ville have bevilget mig nogle penge til at studere og drive forskning, så ville jeg gerne have taget imod den, hvis ikke der var knyttet nogen vilkår til den. Det er jo det, der er det helt afgørende ved en bevilling, uanset om det er privat eller statsligt. Det er, om der er knyttet nogen vilkår til den. Det eneste vilkår, man kan sige, der var knyttet til denne her finanslovsbevilling fra 2006, det var, at det hele skulle munde ud i et værk om den kolde krig i Danmark, som var tilgængeligt for det, man kalder den almindelige læser. Et af kritikpunkterne af disse udredninger, det var, at det var holdt i sådan et mandarinsprog. Ikke desto mindre, så har både jeg og mine medarbejdere i de år, hvor værket, hvor centret eksisterede, der har vi måttet høre på, at der var tale om politisk bestillingsarbejde, hvor facit var skrevet på forhånd. Jeg kan huske, der var en karikaturtegning, jeg tror, det var i Politikken, hvor jeg og tre politikere, Lars Løkke Rasmussen, Lars Barfod, som jeg før aldrig har mødt. Lars Løkke, ham har jeg mødt en gang, da han var formand for Venstres Ungdom. Og så sad Pia Kjærsgaard der. Det har jeg mødt en gang. To i dag, jeg har lige været til reception. Og der sidder vi og skåler og rejser snapseglassen og ser sådan ondskabsfuldt smilende. Nu er den hjemme, ikke? Nu skal vi nok fortælle dig, hvordan du skal skrive det. Det var selvfølgelig sådan, det foregik. I Folketinget, der er det især Pernille Frahm, Rasmus Prehn og Morten Bødskov, der førte an i nedrakningen om mistænkeliggørelsen. Den antog nogle gange absurde former. Der var ikke den bagatel, som man ikke kunne stille spørgsmål til ministeren om. Hvad der måske er lidt mere interessant, det er, at der er for mig ingen tvivl om, at den der kampagne i Folketinget, den foregik i et tæt parløb med bestemte politikere, mellem bestemte politikere og bestemte universitetsforskere. Nogle af spørgsmålene, de var i en så detaljeret grad, at det kunne politikere simpelthen ikke af sig selv finde på. Og jeg vil ikke lægge skjul på, at jeg glædede mig meget dengang Pernille Frahm ikke blev genvalgt til Folketinget ved sidste folketingsvalg, og at Bødskov for nylig måtte gå som justitsminister. Det har for øvrigt været et dejligt efterår. Men ellers, og nu skal jeg nok komme til slut, fordi det skal ikke dreje sig om dette her, men det har simpelthen været op ad bakke hele vejen. Vi blev anbragt af en eller anden grund på en kaserne derude på Forsvarsakademiet, hvor jeg for øvrigt aftjente værnepligt i sin tid. Oprindeligt skulle projektet have været afsluttet med udgangen af 2009, men takket være PET-kommissionen, som ikke, for at sige det meget mildt, var særlig samarbejdsvillig, så fik vi først adgang til de afgørende PET-sager i efteråret 2009, hvor vi skulle have lukket med udgangen af december. Heldigvis så havde vi udvist rettidig omhu. Vi havde været meget, meget sparsomme, så vi havde faktisk så mange penge, at vi kunne fortsætte næsten et år endnu. Så derved kunne vi få tid til at se på de sager i PET's arkiv, som vi
som vi var interesseret i. Desværre ville Jakob Scharf jo ikke, og hans højre hånd der, var de jo ikke særlig liberale. Altså en ting er, at man får lov til at se nogle sager i PET. Noget andet det er, at man kan få dem afklassificeret. Det vil sige, få mulighed for at bruge de oplysninger, som er i det. Jeg tror nok, der er omkring 200 sager i PETs arkiv, som vi har set, jeg og mine medarbejdere, og som vi mente indeholdt relevante oplysninger, men hvor vi ikke må offentliggøre oplysningerne. Så det var selvfølgelig også en stor glæde, at Jakob Scharf og hans højre hånd blev sat på porten. Til gengæld og heldigvis, så var Forsvarets Efterretningstjeneste og Forsvarsministeriet og Udenrigsministeriet, de har været kolossalt hjælpsomme, smidige og meget, meget liberale i deres arkivadgang. Jeg tror kun, Udenrigsministeriet sagde nej til 2 ud af flere hundrede ansøgninger. Forsvars Efterretningstjeneste sagde ikke nej til en eneste anmodning, og Forsvarsministeriet sagde vist nok kun nej til næsten en, altså dele af en ansøgning, men ikke det hele. Det er interessant, at der er sådan en forskel. På forhånd ville jeg næsten have troet, at det var omvendt. Desuden så skal man lige huske på, at det hele her, det drejer sig jo ikke om udelukkende om statslige arkiver, og heller ikke ud, og slet ikke udelukkende om PETs arkiv. Vi har også brugt materiale fra en række udenlandske arkiver, herunder både sovjetiske, amerikanske og østtyske, og fra en række privatarkiver i ind- og udland. Nok om det. Ulvefår og vogtår. Jeg kan godt lide de her dyre titler. Jeg har jo skrevet en bog, der hed Bjørnen og Haren, og en gang jeg kom ind i en lille boghandel, der hvor jeg bor på Østfyn, så boghandleren på mig, da jeg spurgte, om han havde den. Ja, er det ikke en børnebog? Og det kunne jeg godt høre, det lød jo som sådan en lille sød historie. Det her er jo også en børnebog, Ulvefår og Vogtår. Jeg vil karakterisere det som en bred undersøgelse og skildring af, hvordan den danske nation over den kolde krig løste dilemmaet mellem et kulturelt, politisk og økonomisk tilhørsforhold til Vesten på den ene side, og frygten for den geografisk nærliggende totalitære supermagt Sovjetunionen på den anden side. Man kan også sige det sådan, at værket omhandler de trusler og udfordringer, som den danske nation og den danske nations demokratiske institutioner stod overfor, og hvordan disse demokratiske institutioner, hvortil jeg henregner Politiets Efterretningstjeneste, hvordan de løste de udfordringer. Udfordringerne bestod først og fremmest af den militære trussel fra Sovjetunionen og Warszawapagten, og de ideologiske udfordringer fra en række danske partier, Danmarks Kommunistisk Parti, men jo også Socialistisk Folkeparti og Venstresocialisterne. Det kommer jeg ind på senere. Også den stalinistiske fredsbevægelse i 40'erne og 50'erne. Dele af den venstreorienterede intelligentsia, den marxistiske kulturrevolution, som fejede hen over Danmark i 1960'erne og 70'erne. Den anden fredsbevægelse i 1980'erne. Og de er også de trusler, som den sovjetiske spionage, desinformation og meningspåvirkning udgjorde, herunder den meningspåvirkning, der blev udført af danske statsborgere og den spionage. Det er truslerne og udfordringerne, de er samlet i bind 1. Man kan sige, der har man alle de slemme. Så værkets bind 2, det beskriver, det er så de gode, det er alle de foranstaltninger, som det danske demokrati og dets institutioner traf for at afværge disse trusler. Udefra og fra den indre, skal vi kalde det femte kolonne, lad os bare sætte det i gåseøjne. Og det vil sige, både det danske militære forsvar og opbygningen af dansk militær forsvar, som jo stort set ikke eksisterede efter den anden verdenskrig. Hele det, man har kaldt den danske ikke-provokationspolitik, det vil sige alle de forbehold, som skiftende danske regeringer tog i forhold til medlemskabet af NATO. Altså ikke-provokationspolitikken, det var selvfølgelig i forhold til Kreml, men forbeholdene, det var i forhold til NATO-medlemskabet. Også de danske efterretningstjenester, deres indsats, overvågende registrering af danske statsborgere, det psykologiske forsvar, private antikommunistiske organisationer, og det, jeg kalder det folkelige Danmarks stilfærdige modstand. Altså i dagligdagen, uden demonstrationer af nogen art, men simpelthen ved valgurnerne og i forsamlingshusene og
i de demokratiske partier. Og så slutter bind 2 af med det, jeg kalder socialdemokratiets, ja, det er et langt ord, jeg prøver igen, socialdemokratiets, jeg kan godt sige det, forvandling fra et NATO- og USA-venligt parti til et NATO- og USA-kritisk parti, næsten fjendtligt parti, i den kolde krigs sidste periode, nemlig i 80'erne. Og de årsager hertil og konsekvenserne her, det er faktisk noget af det mest mærkelige, også noget af det mest spændende, synes jeg, det der sker med det der hæderkronede gamle danske arbejderparti. Og derfor bliver jeg altså nødt til at sige, kan I nok høre her, at ulvefår og vogter, det drejer sig altså ikke kun, og heller ikke først og fremmest, om spioner og KGB og Stasi-agenter og den slags. Det er faktisk kun 10% af den samlede fremstilling, der omhandler disse her ting. Værkets perspektiv, det er, eller værkets ambition har faktisk været noget helt andet, og jeg håber, vi har opfyldt det så godt, vi nu kunne på den tid, vi havde. Det har været at beskrive den kolde krig i Danmark så bredt som muligt, få så mange aspekter med som muligt. Altså ikke blot det traditionelle udenrigs- eller sikkerhedspolitiske, men også hele det kulturelle liv og i videste forstand. Værkets perspektiv, det er, vi har set på det ud fra de demokratiske institutioner. Det er altid vigtigt, hvilket perspektiv man vælger. Sådan set kunne vi godt have valgt et VS, altså venstresocialistisk perspektiv. Det kunne nok være interessant at se, hvordan var den kolde krig, men det ville være lidt mærkeligt, synes jeg, at vælge sådan en lille politisk sekt. Og derfor har vi taget, man skal vælge et eller andet perspektiv, og derfor har vi valgt altså simpelthen den danske nations demokratiske institutioner, sådan som de fremgik ved folketingsvalg efter folketingsvalg, hvordan de så på nationens forhold her under den kolde krig i alle disse her mange år, og hvad de gjorde med de organer, man havde, både officielle organer, og hvordan man forholdt sig til alle de private, uofficielle organisationer, som beskæftigede sig med at inddæmme og bekæmpe denne her trussel. Og det er vigtigt, synes jeg her, også at sige, at både Socialistisk Folkeparti og Venstresocialisterne, fredsbevægelserne, de blev af disse her demokratiske institutioner, inklusive Socialdemokratiet, indtil det ændrede opfattelse de sidste 10 år af den kolde krig, de blev opfattet som en trussel mod nationen. Det er nok svært for mange, jeg vil tro, det vil være svært for mange SF'ere i dag at huske, hvordan tiden var dengang, men så vil de så blive mindet om det. Jeg har senere et citat fra Willy Søvndal her fra 2009. Jeg tvivler på, at han vil skrive under på det. Og så tænk på, hvordan det parti det så på tingene, og hvordan de formulerede sig i 60'erne og 70'erne og 80'erne. Hvis der bliver tid til det, skal jeg også prøve at komme lidt ind på det. Før jeg lige kommer til konklusionen, så vil jeg sige, at det har været en meget, meget vigtig ambition også at beskrive alle disse her ting så konkret som muligt. Det vil altså sige, ikke nøjes med generaliseringer, men i selve fremstillingen lægge så stort et materiale frem som muligt, sådan, jeg lige vil sige, så læserne kan se, at der ikke bliver snydt på vægten, eller så læserne måske selv kan drage deres egne konklusioner. Ja. Jeg vil starte med noget, som måske vil forekomme mange meget banalt. Jeg vil sige, at der eksisterede faktisk en reel ydre militær trussel mod Danmark under hele den kolde krig. Når der er grund til at understrege det, så er det faktisk, fordi det er der jo historieforskere, der mener, det gjorde der ikke. Der kom for et par år siden, der kom der en afhandling ovenikøbet ved Sorbonne Universitet i Paris, som er skrevet af en dansk kvinde, som jeg kunne hjælpe med, har hjulpet med forskningsmidler, flere hundrede tusinde kroner.
Og sådan som jeg forstår hende, så er hendes konklusion, at der var ingen militære trusler. Der var heller ingen i Danmark, der troede på, at der var en militær trussel. Problemet med den der afhandling, det er, at man kan ikke få den at se. Jeg har fået tilsendt, jeg tror, 3 A4 sider, hvor der er sådan en resume. Og hvis jeg skal tro det, så mener forfatteren altså ikke, at der i Danmark var nogen, der troede på, at der var en trussel. Jeg vil sige, at det kræver ganske stor opfindsomhed at nå til sådan en konklusion, fordi det må så betyde, at alt det, der foregik, alle sikkerhedspolitiske debatter i Folketinget og rundt omkring, alt det, der foregik i det danske forsvar, i efterretningstjenesterne, sådan set også i forsamlingshusen, og hvor man nu diskuterede de her ting, at det var altså folk, som enten talte mod bedre vidende, eller var hypnotiseret, eller sådan noget til at tro, at der var en trussel, som de altså inderst inden ikke troede på, selvom de sagde det år efter år. Men der er jo ikke noget, der forbavser en mere, men det ville være interessant, hvis man kunne få lov til at læse den der afhandling. Men altså, efter den opfattelse, som kommer til udtryk i dette her værk, så var der en reel ydre militær trussel mod den danske stat, og der var reelle indre trusler mod den danske nations demokratiske institutioner. Sovjetunionens militære magt i Danmarks nære område var frygtindgydende, og Sovjetunionen betragtede Danmark, vi har et helt kapitel om, hvordan Sovjetunionen så på Danmark under den kolde krig, altså både det officielle sovjetiske synspunkt og det, man kan finde i arkiverne. Det interessante er, at der er ingen forskel. De havde ikke et dobbelt bogholderi. Det, de sagde udad til, det var også det, de sagde i de fortrolige møder. Sovjetunionen betragtede Danmark som en del af det, der hed den aggressive NATO-blok, som var rettet mod socialismen, altså mod Sovjetunionen. En anden af konklusionerne, det er, at Sovjetunionen var faktisk reddet til at bruge kernevåben mod Danmark i en krigs allerførste timer. Det kan man også undre sig over, er det virkelig nødvendigt sådan at understrege? Ja, det er faktisk nødvendigt, fordi disse undersøgelser kom jo til det resultat, at efter 1965, der opgav Sovjetunionen troen på, at man kunne bruge kernevåben i krigsførelse. De var, ifølge disse redegørelser, kun det, der hed afskrækkelsesvåben. Jeg mener simpelthen, der er tale om den der typiske fejl, som mange vestlige forskere gør. De tager deres egne idéer og overfører på modstanderen, som har en helt anden opfattelse. De tænker nok, ligesom vi gør. Det er meget, meget svært for mange mennesker at acceptere, at andre mennesker ikke tænker, som vi gør. Jeg synes, det er meget nemt at forstå, fordi jeg er jo hele tiden ude for det, men det er måske... Det er måske derfor, jeg har så let ved det. Jeg vil godt give et enkelt eksempel på det her, fordi det er jo faktisk ret væsentligt, om der var en kernevåbentrussel. Noget af det, der er lidt mærkeligt ved den der disse undersøgelse, det er, at selvom de havde russisk sprogede mennesker med blandt forskerne, så har de ikke anvendt det russisk sprogede materiale, hverken det sovjetiske eller det, der udkom efter Sovjetunionens sammenbrud, men stadigvæk på russisk. Det har de ikke anvendt i ret stor grad. Jeg vil nævne her fra en lærebog oven i købet, der hedder Kernevåben, håndbog for officerer. Den er fra 1969. Tredje omarbejdet udvidet opgave. Den havde, hvad jeg vil sige, et meget, meget usentimentalt syn på kernevåben. Kernevåben, det var simpelthen noget, der skulle bruges, og de kunne bruges, og de skulle anvendes, og de skulle anvendes meget tidligt i en krig, fordi, som der står på allerførste side i kapitel 1, kernevåben gør det muligt at tilintetgøre modstanderens masseødelæggelsesvåben, på kort tid at tilføje ham omfattende tab i menneskeliv, og våben ødelægge bygninger og andre objekter, forurene omgivelserne med radioaktive partikler, og ligeledes at øve stærk psykologisk indflydelse på fjendens soldater, og derved skabe for den part, der kløgtigt anvender kernevåben, fordelagtige forudsætninger for at opnå sejr i kampen. Blandt nutidens midler til krigshandlinger indtager kernevåben en særlig plads. Det er det vigtigste middel til at overvinde modstandere. Man kan ikke komme
bagefter og sige, selvom man er forsker og ansat ved Dansk Institut for Internationale Studier, at man i Sovjetunionen ikke troede på, at man kunne anvende kernevåben, så ville det jo... Hvorfor uddannede de så deres officerer til det? Den her bog, den er fyldt med pragtfulde illustrationer, hvor man kan se kernevåben eksplodere, og hvordan tapre sovjetiske soldater, de rykker frem med gasmasker og den slags ting i fjendtligt besat område, som er blevet pulveriseret med kernevåben. Men hvis man lader være med at læse den slags bøger, så kan man måske få de idéer, at de tænkte sikkert som os. Og der skal man så huske, hver eneste gang, man tænker over disse her ting, og tænker på den danske sikkerhedspolitik, det danske forsvar var ikke udrustet med kernevåben. Og jeg har tit tænkt på, altså de danske militære styrker, de havde været fuldstændig hjælpeløse over for en modstander på denne her, med sådan en indstilling. Ja. Det var det der lidt om den militære trussel. Som sagt, det er jo i meget, meget store træk. Den indre trussel, Sovjetunionen havde, som man vil vide, et meget velorganiseret og loyalt apparat i Danmark i form af Danmarks Kommunistiske Parti. Det var ikke altid så stort, men det var meget, meget velorganiseret. Og det var jo totalt i lommen på Moskva og gjorde derfor, hvad man skulle. Danmarks Kommunistiske Parti spillede en meget, meget større rolle, end man tit tror. Det gjorde de ikke mindst i de to fredsbevægelser. Der var en fredsbevægelse i 40'erne og 50'erne, og der var en fredsbevægelse i 80'erne. Jeg vil våge den påstand, at uden Danmarks Kommunistiske Partis eksistens, der havde der ikke været nogen fredsbevægelse. Det var dem, der var dynamoen i begge fredsbevægelserne. Uden dem havde man slet ikke haft alle de der initiativer, alle de demonstrationer og alt det, man havde. Og igen er den store forskel på den første fredsbevægelse i 40-50'erne og den anden i 1980'erne, det er socialdemokratiets holdning. Under den første fredsbevægelse, den stalinistiske fredsbevægelse, der gjorde socialdemokratiet kort proces. Hans Hedstoft, han omtalte simpelthen datidens fredsbevægelse som dette kommanderede hysteri. Altså kommanderet fra Kreml. Det er en meget, meget god og håndfast måde, synes jeg. I den anden fredsbevægelse, som startede i slutningen af 70'erne og folder sig ud i 80'erne, der er socialdemokratiet til at begynde med meget, meget skeptisk og kritisk, men lader sig til sidst rive med og bliver selv en del af fredsbevægelsen, faktisk. Det er det, der er så fantastisk at studere og jagtage. Jeg kommer tilbage lidt til fredsbevægelsen, hvor repræsentativ den var, og hvor stort et problem den faktisk, skal vi sige, objektivt var for socialdemokratiet. Men ikke alene kan man sige, at Sovjetunionen havde DKP, de havde i gåseøjne i en vis forstand også Socialistisk Folkeparti. Ikke på den måde, at Socialistisk Folkeparti var jo ikke styret fra Moskva, var ikke finansieret fra Moskva, skulle ikke have deres partiprogram godkendt i Moskva og den slags ting. Men hvis man ser på objektivt, som de altid sagde marxisterne på, hvordan Socialistisk Folkeparti handlede politisk, så er det meget, meget svært at skelne deres sikkerhedspolitiske synspunkter fra Danmarks Kommunistiske Parti. Og hele deres sikkerhedspolitik, al deres forsvarspolitik, det galt også venstresocialisterne, så længe de var repræsenteret i Folketinget, det gik jo ud på en konsekvent svækkelse af Danmarks forsvar, en svækkelse af Danmarks bånd til de vestlige demokratier, en kritik af NATO og en kritik af Danmarks vigtigste allierede, nemlig USA, Storbritannien og Vesttyskland. Der er aldrig nogensinde slinger i valsen på det her område. Det er meget morsomt at tænke på, at Villy Søvndal, han har været dansk udenrigsminister. Der må være mange ting, der skulle pakkes væk.
Og det samme vil jeg sige, gjorde fredsbevægelsen, både den stalinistiske og også den senere. Jeg ved godt, at der er stor forskel på den stalinistiske. Den var mere disciplineret, mere, hvad skal vi sige, ensartet end 80'ernes fredsbevægelse, hvor man havde både kommunistisk og ikke-kommunistisk. Men igen, hvis man ser på det, de ville, det, der var deres politiske mål, de ting, de kritiserede, de ting, de aktivt støttede, så var det simpelthen Sovjetunionens politik. Altså en af de allerstørste succeser, mener jeg, Sovjetunionen havde i alle de der år under den kolde krig, det var den der påvirkningsoperation, der hed Norden som atomvåbenfri zone. Det er jo en sovjetisk opfindelse, der går tilbage til 1957. Den blev ligeledes afvist af alle danske partier med undtagelse af Danmarks Kommunistiske Parti til at begynde med, det blev meget, meget voldsomt afvist af Socialdemokratiet indtil 1982. Så bliver den i løbet af ingen tid til det vigtigste, hvad kaldte de det? Det vigtigste planke i vores sikkerhedspolitik, tror det var sådan Lasse Butt sagde i 1984. Og det er alligevel en fantastisk vending, der sker der, fra absolut modstand til absolut omfavnelse af det der Fata Morgana, som det jo var. Det meste af denne her aktivitet, der foregik, den jeg lige har ganske kort skitseret, den var lovlig og fandt sted inden for de der meget vide rammer, der var og er i et demokratisk samfund som det Danmark. Jeg påstår altså ikke, at det her det var ulovlig virksomhed. Men det er jo ikke desto mindre efter de demokratiske institutioners opfattelse, altså det vil sige de demokratiske partier, hvortil jeg ikke henregner DKP, og så er man altså nødt til at sætte en parentes om SF, Socialist Folkeparti, det var jo et demokratisk parti. Men lad os så sige, for de andre demokratiske partier, der var det her, den aktivitet, de udøvede, det var en trussel mod det danske demokrati og det danske samfund. Altså noget kan godt være lovligt, selvom det ikke er særlig klogt. Jeg tror, Paulus har sagt noget, der minder lidt om det. Men det er jo meget rigtigt. Altså, man kan godt have ret og alligevel være nødt til at slå af på sin ret, hvis man kan undgå nogle ulykker der. De journalister og politikere, som jævnligt og i overvis omgikkes KGB-officerer på kammeratlig vis, og mange gange jo på konspiratorisk vis også. De gjorde måske heller ikke noget ulovligt. Det er jo et af de der problemer, som de lærte strides om. Men derfor er det jo ikke sikkert, at det var efter en demokratisk målestok var i orden. De fortalte i hvert fald ikke hverken læserne, og mange gange heller ikke deres redaktører, om de der kammeratlige forbindelser. Og hvis det havde været i orden, så havde der ikke været noget i vejen for, at man kunne oplyse læserne om det. Men der var selvfølgelig også ulovlig virksomhed. Og det der sludder med, at der kun var denne her ene forelskede toller, fra Gedser var det vist, som kom på den forkerte side af lovens grænse, fordi han var blevet forelsket i en østtysk pige. Det er virkelig sådan en af de her dumme danske vitser, hvor man sådan forsøger at lave krig med alting. Jeg vil sige det sådan her. Under hele den kolde krig, lige fra start til slut, der var der danske statsborgere, der optrådte som landsforrædere ifølge straffeloven. Der var brødne kar i alle lag. Der var brødne kar i udenrigstjenesten. Der var i forsvaret. Der var i den kulturelle elite. Der var blandt forretningsmænd. Der var blandt journalister. Og politikere. Og mange er jo aldrig blevet draget til ansvar. Og så er der så dem, der aldrig er blevet opdaget. Det kan vi jo af gode grunde ikke vide noget om, men det ville være meget, meget mærkeligt, hvis de danske tjenester havde afsløret alle. Det tror jeg ikke på. Så vidt jeg ved, hvor de eneste steder, hvor der ikke var det der, jeg kalder brødne kar, det var faktisk i politiets efterretningstjeneste og i forsvars efterretningstjeneste.
Så var der nogle ting, som foregik fuldstændig åbent, og nemlig i medierne blandt andet, og som efter min mening var lige så alvorlige som den skjulte og den ulovlige spionage. Der var for eksempel en dansk politiker, der deltog åbent i den hets mod de to russiske dissidenter og Nobelpristager Andrei Sakharov og Alexander Solzhenitsyn, hvor han brugte et materiale, der var fabrikeret af KGB, til at bevise, at Sakharov havde lovprist Pinochet og den der militære junta i Chile. Det var sådan en klassisk KGB-påvirkningsoperation, som altså fandt en meget, meget fremtrædende talsmand i Danmark, og som fortsatte med de her beskyldninger, også efter han var blevet gjort opmærksom på, at det materiale, han brugte, det var et falsum. Der var også en dansk journalist, vi lader være med at nævne hvem, der offentliggjorde materiale i en avis, der hedder Information, som i et tilfælde var fabrikeret i den sovjetiske generalstab, og som var blevet afvist af mere seriøse aviser. I et andet tilfælde offentliggjorde en meget kendt KGB-forfalskning, som jeg vil sige, han må næsten have været klar over, at det var en KGB-forfalskning, fordi han interesserede sig meget for efterretningshistorie og KGB. Og han offentliggjorde ligeledes en kæmpe artikel, der angreb sårbare sovjetiske dissidenter for at være amerikanske militærspioner. Det sidste, det var i 1988. Hvis vi prøver at vende blikket mod det danske militære forsvar igen, og nu er vi er jo altså i konklusionen, så vil jeg sige, at det danske militære forsvar var miserabelt under hele den kolde krig, fordi politikerne ikke tog det alvorligt, og derfor udhulede forsvaret. Danmarks vigtigste allierede, jeg har nævnt dem, de tre, USA, Storbritannien og Sovjetunionen, og NATO også som organisation, de så med stor bekymring på det utilstrækkelige danske forsvar, og det igennem hele perioden. De fjendtlige stater, altså Sovjetunionen især, regnede heller ikke Danmarks forsvar for noget særligt. Og Danmarks tilpasningspolitik, altså det man andre kalder ikke provokationspolitik, de gjorde sådan set kun tingene værre. De her forskellige forbehold over for alliancen, altså at Danmark ikke skulle have atomvåben på dansk område, og der var en hel masse andre forbehold også, at der måtte ikke sejle skibe i Østersøen ret langt øst for Bornholm og den slags ting, men mange, mange, mange andre forbehold, store, større og mindre. De gav i virkeligheden Sovjetunionen en hel række håndtag, som man hele tiden kunne tage fat i og ruske i Danmark og sige, hør, har I faktisk alligevel ikke atomvåben? Der er noget, der tyder på det. Så derved denne her uklare situation, at man ikke har kernevåben under de nuværende forhold, som det blev formuleret, det åbnede i virkeligheden for bestandige angreb. Det danske civilforsvar, det blev også udsultet og var helt, helt utilstrækkeligt. Og det, der bliver kulminationen på det her, det er fodnotepolitikken i 80'erne, som faktisk bragte Danmarks NATO-medlemskab i fare. Og der er igen hovedårsagen her, det er Socialdemokratiets forvandling fra løver til lam. Jeg står ved at få krampe her i det venstre bagben. Jeg ved ikke rigtig hvorfor. Ja. Jeg skal tage til at slutte, ikke også? Nej, det. Der var en ting, som var meget, meget vigtigt, og nu er jeg her i det militære forsvar, det var simpelthen alt afgørende, fordi da den danske nation og de politiske partier ikke var i stand til selv at opbygge et tilstrækkeligt dansk forsvar, så var Danmark fuldstændig afhængig af, at der blev tilført forstærkninger under en krise og krig. Og derfor var der indgået nogle aftaler med de vigtigste allierede, hvordan det skulle være. Men på grund af denne her udhuling af det danske forsvar, som fandt sted,
de utilstrækkelige midler, kan man sige, så var det sådan, at allerede i 60'erne, om det fortsætter op i 70'erne, og det er helt til det sidste, helt op i slutningen af 80'erne, der bliver der sagt til Danmark, den danske regering, fra NATO, fra Storbritannien, som skulle levere forstærkningsstyrker, og fra USA, som skulle levere forstærkningsstyrker, at det var meget, meget tvivlsomt, om disse lande der, de ville sende forstærkningsstyrker, fordi, som en brite formulerede det, vi ville jo ikke sende vores soldater og vores krigsmateriel ned i løvenskab. Det de mente dermed, det var, at det danske forsvar, det var så svækket, at de ikke mente, at det ville være i stand til så meget som altså at beskytte og holde de flyvepladser i 48 timer, som var nødvendige for, at der kunne blive fløjet forstærkninger ind. Det er jo meget, meget dramatisk billede, og det bliver gentaget og gentaget i kritik efter kritik. Jeg ved ikke, om I er klar over, det var jeg oprindeligt ikke, så det er I formentlig heller ikke. Jeg har jo ikke haft flere år til at studere det her. At Danmark og de andre NATO-medlemmer, de var ligesom til eksamen hvert år i NATO. Der blev deres forsvar vurderet, og Danmark dumpede hvert eneste år på alle områder. Hæren var ikke i stand til at føre en organiseret forsvarskamp. Flåden var heller ikke, og flyvevåben var heller ikke. Så det er det, jeg mener med, at når jeg har sagt det, at Danmark var på nippet til at forlade NATO, i hvert fald i praksis, fordi der er nogen, der dengang sagde, hvad så, altså, selvom vi ikke gør noget, så vil NATO forsvare, så vil USA forsvare, så vil Storbritannien forsvare os. Fordi de gør det ikke for de danskes blås øjnes skyld, de gør det for deres egen skyld. Og det er en meget, meget grov overvurdering af Danmarks betydning. Danskere tror, at det danske territorium er meget, meget vigtigt, og derfor vil under alle omstændigheder, så vil der komme nogen og hjælpe os. Det var ikke meningen ubetinget hos de allierede. Man kunne sagtens have forsvaret, det vil sige holdt den sovjetiske flåde inde i Østersøen, hvis man beherskede Skagerrak. Der kunne man lægge miner ud, og man kunne beherske det med flådekræfter og flykræfter fra de britiske øer. Så Danmark var ikke så vigtigt, som nogen danske politikere troede, det var. Og man må så også sige, at det er formentlig en fordel, at man selv og med sine egne militære styrker er med til i hvert fald i nogen grad at bestemme, hvordan en forsvarskamp skal føres på dansk territorium, i stedet for at det er udenlandske magter, der suverænt afgør, hvor der skal bombes og hvad der skal ødelægges og den slags ting. Ja, jeg vil lige prøve med et par citater, for at det her ikke bare skal stå. Ganske kort. 1960, der siger NATO, at man må stille sig tvivlende over for, om den danske hær overhovedet er i stand til at opfylde sin mission. Om søværnhed, det var ude af stand til at opfylde sine krigstidsopgaver. Flyvevåbnet havde kun begrænset kampeffektivitet. Det var 68 samme. 69, der siger NATO igen. Altså man placerer simpelthen de danske våbenarter i den allerlaveste kategori her ved eksamen. Forsvarskommando, den danske forsvarskommandos vurdering var faktisk meget, meget nøje sammenfaldende med den samtidige sovjetiske den samtidige NATO-opfattelse. Det der igen er interessant, det er så, at den sovjetiske opfattelse var den samme. Vi har set en sovjetisk vurdering fra 1977, og der giver de udtryk for denne her kontante vurdering af de danske væbnede styrker. Citat, deres, altså de danske væbnede styrker, nuværende tilstand tillader dem ikke at kæmpe i længere tid, selvom det kun drejer sig om rent defensive aktioner. Og efter den sovjetiske vurdering, og det var præcis den samme vurdering, som NATO var kommet til, så ville det danske forsvar ikke være i stand til at holde ud i de 24-48 timer, der skulle til, indtil de første NATO-forstærkninger kunne ankomme. Man skulle næsten tro, de havde skrevet her efter hinanden. Det har de måske også.
Desværre kunne vi ikke få afklassificeret NATO's vurdering fra 1987 af det danske forsvar, men hvordan skal jeg sige det? Det er nok ikke svært at forestille sig, at den var ret meget anderledes end de foregående års vurdering, fordi der var jo ikke sket noget med det danske forsvar. Man kan også sige det på den måde, at Danmark var meget, meget heldig ved, at den kolde krig blev afblæst et par år efter, nemlig 1989. Ja. Jeg vil lige sige lidt, en lille smule om fredsbevægelsen. Jeg har været inde på det, at DKP var dynamoen, og Socialist Folkeparti var en meget, meget afgørende spiller. Og de fik helt givet stor indflydelse på Socialdemokratiets sikkerhedspolitik, og det var jo afgørende. De der to partier kunne ikke gøre noget selv, eller Socialist Folkeparti og kommunisterne og Venstresocialister kunne ikke gøre noget selv. Hvis de kunne få afgørende indflydelse på Socialdemokratiet, så ville det virkelig være noget, der rykkede. Og det fik de så som sagt der i 80'erne. Der er mange forskere, og der er også mange socialdemokrater selv, der mente, at man var nødt til at komme fredsbevægelsen i møde, fordi der var så mange socialdemokratiske vælgere, der var påvirket af fredsbevægelsen. Det er faktisk ikke rigtigt. Jeg vil lige komme med nogle tal her. Der var en meningsmåling i efteråret 1983, hvor man spurgte folk om deres syn på fredsbevægelsen og deres aktive deltagelse i fredsbevægelsen og den slags ting. Der var 94% af den danske befolkning i 1983, der aldrig nogensinde havde deltaget i et såkaldt fredsarrangement. Kun 1% havde deltaget i en fredsmarch, 1% i et fredsseminar og 4% i en eller anden form for fredsmøde. Det var det hele, altså i alt højt 6%. Der var 94%, der aldrig havde. Det interessante, det er den socialdemokratiske andel af de, der aldrig nogensinde havde deltaget i nogen form for fredsaktivitet. Der var højere end gennemsnittet. Der var nemlig 96% af socialdemokraterne, når det blev findet ud på partitilhørsfolk, der aldrig nogensinde havde deltaget i et fredsarrangement af nogen art. Vi konkluderer sådan i værket, at fredsbevægelsens kernetropper, det er en meget, meget interessant undersøgelse, den der meningsmåling, den blev udgjort af en meget, meget lille gruppe unge kommunistiske og stærkt venstreorienterede kvinder under uddannelse. Kernetropperne, det var piger og kvinder mellem 17 og 29 år. Og det vil sige, det var mennesker, som i forvejen var i høj grad meget fjendtligt stemt over for NATO og mod det danske medlemskab af NATO. Og der har ikke været ret mange af de klassiske socialdemokratiske vælgere, der har tilhørt den her gruppe. De har altså været fejlinformeret eller haft et forkert indtryk af styrkeforholdene. Men at de rent faktisk, altså forestillingerne om fredsbevægelsens styrke og fredsbevægelsens påvirkning af socialdemokratiske vælgere, selvom det var falsk, den har været en politisk realitet. Ja, nu slutter jeg. Jeg har i mange, mange år, og jeg er det vist nok også endnu, har sådan en indgroet skepsis over for embedsmænd. Og det er sikkert meget, meget uretfærdigt. Jeg har også selv været en slags embedsmand, ikke? Jeg har jo været ansat i staten i lang, lang, lang tid. Hele mit voksne liv næsten. Men jeg tænker selvfølgelig på en anden slags embedsmænd. Men jeg vil sige, at jeg har været nødt til at revidere min opfattelse. Der var en gruppe meget centralt placerede civile og militære embedsmænd i Danmark, der gjorde, hvad de kunne for at begrænse skadevirkningerne af det der politiske, den politiske tumult, der var i 80'erne. Samtidig med, at de selvfølgelig var loyale over for systemet. De forsøgte at holde politikerne på ret kurs, så i hvert fald de værste fadæser blev undgået, og så man fortsat kunne inddæmme og bekæmpe truslerne. Det har vi en hel række eksempler på. Og det der er det
også synes jeg er interessante, det er, at der er sådan en alliance, en ubevidst alliance. Det er selvfølgelig ikke sådan, at man har underskrevet et stykke papir, men en alliance mellem de der meget, meget høje og fine, diskrete, placerede embedsmænd i statens tjeneste, og så det, jeg kalder det folkelige Danmark, som også på den der meget, meget stilfærdige måde ved deres deltagelse i hjemmeværende. Man skal huske på, der var jo en 75-80.000 mennesker, der frivilligt gjorde tjeneste i hjemmeværende i mange, mange år under den kolde krig. Det var jo en bevægelse, der var helt, helt, helt anderledes end fredsbevægelsen. Altså i sit omfang og i sin varighed. Og det var, der har formentlig også været nogle unge kvinder der mellem 17 og 29, men det var nok ikke dem, der var de typiske. Der var også en række private foretagende, som tog denne her trussel meget alvorligt, og som på privat basis forsøgte at dæmme op og afgrænse truslen, især den indre trussel. Og noget af den aktivitet, den fandt jo sted i forsamlingshusene. Vi bruger sådan et udtryk i værk, der vi kalder Forsamlingshus Danmark. Altså de der møder, som finder sted ud over det ganske land hver eneste år, især om vinteren, men hvor der selvfølgelig også er sommermøder og den slags ting der. Det er jo noget, som man ikke normalt tænker ret meget på. Men der er jeg helt overbevist om, at det har været en meget, meget vigtig faktor i nationens, hvad skal vi sige, sjæl, for nu at bruge sådan et udtryk, under den kolde krig. Til allersidst, når jeg hele tiden, eller meget, meget tit, har sagt, vi mener, så er det fordi, selvom det er mit navn, der står, kommer til at stå på det her værk, så er det fordi, jeg har det fulde faglige og juridiske ansvar. Og ikke mindst det sidste, kan jo være vigtigt. Men det betyder ikke, at det er mig, der har skrevet det hele. Jeg havde 4 fantastiske medarbejdere, unge medarbejdere, og det ville være blevet et meget, meget ringere værk, hvis ikke de der 4 medarbejdere havde ydet et fantastisk arbejde. Så det skal man lige huske på. Jeg skal nok tage alle prylen, men hvis der er nogen, der skulle finde på at rose værket, så skal de altså udbrede rosen også til de der 4 medarbejdere. Så vil jeg foreløbig slutte her.